Lasse Bosens danske street handball er med succes blevet grebet i Kenya. I et 12 måneder langt pilotprojekt har bolden skabt glæde gennem leg. Ja, det er mere end hvad jeg håbede på. Altså, de har forstået værdien, de har forstået hele konceptet bag det. Og på fornem vis blev projektet afrundet med en dag i street handballens navn. Der er nogle af de her børn, vi har fået ud af slummet. Der er nogle af dem, der højst sandsynligt aldrig kommer ud fra slummet. Nogle, hvis vi ikke havde gjort det her, så ville de aldrig komme ud. Vi får samlet 10 slumskoler, 500 børn. Vi er på nationalstadion. I det sig selv, synes jeg, er en historie, der er helt fremragende. Are you ready? Street handball har egnet sig godt til Kenyas slumområder, og det har skabt interesse for projektet. This is an activity which I think the ministry, we are willing to chip in and actually support. En af årsagen til, at det her kan blive en succes, det er, at det er så banalt og så enkelt. Visionstanken er et barn, en bold. Det er, jeg mener, at hver barn burde skal have lov til at lege. Og jeg mener også, at bolden er verdens bedste legetøj. Hos pilotprojektets sponsorer tager man også hatten af for projektet. Pilotprojektet har været en succes. Alene at være med i projektet og komme ned og opleve glæden, det er virkelig interessant for os. Altså, det er min tvivl. Formålet var med at starte det på vores skole der, Marchimuni, det var jo, at de børn, som sidder i klasselokalerne og ikke får en døjt ud af det, at de så lige pludselig finder ud af, at ude på deres græsplæne på sportspladsen, jamen der kan jeg faktisk godt nogle ting. Og det er jo egentlig det, vi gerne ville i Vedvarende Energi, det var jo, at vores skoleprojekt, det også skulle lykkes. Og der synes jeg, at det her street handball-projekt, det har det medvirket til. Positive tilkendegivelser, der påvirker Lasse Bosen. Jeg blev motiveret ekstremt meget til, at det her, det skal ikke stoppe på nuværende tidspunkt. En holdning, man også deler i Kenya. Yes, I can tell you that street handball has a future in Kenya. And you're happy? I'm happy. Good. Beautiful to see how we organized it, yeah? Det har været en rejse, som ikke er færdig nu. Så ser jeg det ikke. Der er ufattelig mange opgaver, der skal løses. Og inden det her, det kan blive en succes. Vi har lavet et pilotprojekt, som kommer med en indikation om, at vi skal fortsætte. Vi kan ikke tillade os at stoppe her. Og vi føler, at vi alle sammen er med til at gøre en forskel, og det er det, der er hele essensen i handball.